Det er så godt, det her. Det er så hyggeligt. Det er simpelthen så godt. Nå. Ja. Hej og velkommen til en ny chilismagning. Jeg er en smut i Norge, jeg er i Stavanger, og der har jeg mødt dig, Janove. Yes, velkommen ja, til Stavanger. Tak skal du have, det er så hyggeligt at være her. Min bakgård. Ja. Den er vakre. Og jeg er ret sikker på, at alle i Norge ved, hvem du er, men der er også nogen, der ser uden for Norge. Mm. Så hvis du skulle fortælle... Jeg præsenterer mig selv. Ja. Ja, mit navn er jo Janove, plus Ottesen. Det er etternavn. Det er rigtigt. Og jeg har været forsanger i et norsk band, som hedder Kaizers Orchestra, i 13 år. Ja. Før vi havde vores sidste koncert og la bandet på is. Og etterpå det, så har jeg været mest komponist. Ja. Og etter hvert soloartist. Ja. Komponerer mye musik. Egentlig, det er det, jeg gør. Det er jeg glad for, fordi jeg synes jo også, jeg har taget lidt musik med i dag. Det kan det smelle, ja. Smelle jo lidt af ja. Det, så du det lugter lidt af musik, og hvordan har du det med stærk mad? Altså, jeg kan godt lide stærk mat. Perfekt. Det er helt perfekt. Men det er jo, i maten så er jo det ofte indisk, ja. Eller thai. Ja. Thai er for så vidt. Kan være lidt mildt. Det kan sikkert være fantastisk stærkt. Ja, det kan det. Indisk er jo kjent for at de kan smøre på ganske kraftig. Men jeg kan ingenting om, hvis jeg har på følelsen at det her er et knep op. Det, nogen af dem er i hvert fald. Ja. Altså bare lige helt kort. Så er der sådan en fyr her, der hedder Purple Serrano. Purple for farven. Aha. Så har jeg en her, som er et kryds mellem en ghost og en reaper. Mm. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad den hedder, fordi de kan godt sådan krydse. Det er med vilje, de har krydset to. Det tror jeg, de har. Der er to, der godt kunne lide hinanden. Slå sig sammen for at blive stærkere. Ja, fuldstændig. Det er allerede rigtig hyggeligt. Ja, men det er simpelthen. Det er så hyggeligt. Og så har jeg den her, der hedder Trinidad Scorpion Muluka Yellow. Ja. Og igen, yellow, det er selvfølgelig den, på grund af den farven. Den er veldig fin den at se på. Den smager fantastisk. Ja. Og den er, jeg synes, den er så flot. Altså simpelthen. Og sidst så har vi sådan lidt en crazy fyr, der hedder Chocolate Butla. Og jeg synes også, den er fantastisk flot. Den er jo fin. Ja. Så... Men det er jo, som det altid plejer at være, det er ligesom gæsten, som vælger, hvad vi skal smage. Ja. Men du lurer jo lidt på... altså, det her er min første gang, du spiser rein. Jeg plejer at have chili ind i maten. Det er helt perfekt. Men rein chili. Ja. Så jeg tænker, jeg vil kanskje undgå den allerstærkeste. Ja. Hvilken er det? Den her, det er den allermildeste. Det er den mildeste? Ja, den synes jeg, vi skal tage væk. Det kan man også tage væk, sådan at... Og så ved jeg faktisk ikke, hvor stærkt de er helt i forhold til hinanden, de her. Altså, jeg kan godt tænke på den her, men jeg synes også, den er værd at prøve, den her. Den smager altså helt fantastisk. Mm. Og den som de har slået sammen, slået sig sammen for at blive stærkere, den er kanskje den stærkeste der. Eller? Jeg ved det, fordi jeg har faktisk ikke smagt den der. Nej. Så det ved jeg ikke rigtigt. Ja. Hvilken spiser du? Det kan godt gå hen og blive et langt program. Hvilken er det du har? Den har du spist? Du har spist alle? Den har jeg smagt den der. Og det er faktisk også lang tid siden jeg har smagt Trinidad Scorpion, men det bare har været røde. Og det er sådan en gul variant, den tror jeg faktisk er rigtig god. Mm. Jeg synes, den er utrolig flot. Mm. Men Janove, det er jo... det er ikke så skal bestemme, men du... Men jeg prøver bare at undgå den allerstarkeste. Ja. Jeg tror, det er den som er allerstarkeste. Eller er det den? For jeg kan ingen... Det er du, så kan... Ja, det forstår jeg godt. Du vidste godt, at den var mild. Ja, Serrano, den er ikke så stærk. Ved du godt, hvilken som er stærk? Ja, men det, der er en af de her, der er meget stærk. Hvilken af det er? Which one is it? Ja. Jeg tror, jeg ved ikke, om det er den her måske. Nej, for den har du ikke smagt. Den har ikke smagt. Og den her, den ved jeg er stærk, og den her ved jeg også er stærk. Trinidad Scorpion, de er meget stærke. Altså, for Trinidad, der spiser de dem ikke nede. Fordi de synes, de er alt for stærke. Ja. De tørrer dem, og så bruger de dem, putter dem i bundmaling til både. Så kommer der ikke alger ned under bådene. Netop. For det er for stærkt. Ja, det er simpelthen, de synes, det er alt for stærkt.
Ja, det blev et langt program. Ja, det var veldig vanskelig at vælge, men det virker så, du har mest lyst på den gule. Jamen, jeg har lyst til den alle sammen. Ja, skal vi bare tage den da? Den gule. Den gule. Ja, det synes jeg var en så... super god idé. Ja. Det var en super god idé. Nu skrider... Jeg skylder den altid lige. Ja. Nu skrider programmet lige stille fremad. Så skal jeg lige toppen af der. Prøv lige at dufte den her. Den dufter helt fantastisk. Bum, bum, bum. Og det som så er vigtigt, når vi spiser den... Vi kan jo selv smage de andre bagefter, hvis det er. Hvis vi får lyst på mere, så er det nok. Så er det også vigtigt, at man får den tykket godt. Ja. Det er bedre lige at tage kampen op i munden, end det er at tage kampen ned i maven. Ja. Det er for fordøjelsen. Ja, lige præcis. Ja. Ja. Janove, det er simpelthen så utrolig hyggeligt at være på besøg hos dig. Ja. Skål. Og skål. Så ses vi om lidt. Så ses vi om lidt, og så god tur. Ja. Det er godt. Ja, fint da. Det er så godt. Tak for det. Tak. Og så plejer vi altid at spise det hele på en gang. Åh. Oh. Fordi ellers så får man jo aldrig rigtig spist. Ja. Nu kan jeg godt huske den. Ja. Skal man svælge den nær med en gang? Jeg svælger mig lige så stille og roligt. Stille og roligt? Ja, stille og roligt. Ja. Den har en vældig god god smag. God smag. Den stikker lidt. En lille smule, ja. Jeg synes faktisk, du klarer det. Er utrolig godt. Ja, den smager vældig godt. Ja. Jeg ved ikke, hvilken mat jeg vil spise med den. Det er ligesom pigtrådsmusik nærmest. Det er lidt sådan, så ja. Hvis du kan sammenligne med musik. Ja. Oj. Så smelter det lidt. Lidt sådan Rage Against the Machine. Ja. Mastodon. Ja. Kvelertak. Comes to mind. Det er pigtråds musik. Bare uden musik. Der er kun pigtråd tilbage. Ja. Ja. Men det var utrolig godt, altså. Sikkert med lidt. Ja. Oppe i en tomatsøp på Letland, så det er fantastisk, altså. Med en meget, meget tydelig smag. Den er så naturlig ja. I smaken, ja. Det er ingen tilsætningsstof. Ja. Hvordan vil du sådan beskrive den? den vokser på sig. Den vokser, ja. Den brænder jo, kjenner jeg. Jeg kjenner, jeg får lidt sådan... Kroppen reagerer. Det gør den nemlig. Med lidt sånn tårer, og det er ikke fordi jeg er lei meg. Nei. Det er fordi det smakte så fantastisk godt. Den er sikkert god på en fredag, kanskje etter en lang uke, men... I hvert fall, hvis jobb. Du sitter og keder litt. Det er utrolig hyggelig i Norge. Har du aldri vært der, så skal du ta opp og besøke Norge eller Stavanger. Mine fingre. Det begynder at snore lidt. Jeg kender det godt i halsen. Er det bra for vokalister, dette her? Ja, altså, du får... Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, du får... Han er rigtig... Hvor ham stemme. Mine damer her... Besøg Stavanger og Norge. Det er et fantastisk sted. Du klarer det helt fantastisk. Det går utroligt godt, synes jeg. Altså. Mine damer her... Hvor længe var det her? Jan Ove. Et levende bevis på, hvor tof det er. Og være hele Norges rocksanger. Ha' det godt. Godt, skal vi ses igen. Det gik det godt. Tak for det. Det tak for det komste. Det er godt der. Er det nogen, der er okay med mand? Det er vel, ja.